kender I det, hvor I bare er så mega sure, og I bare har lyst til at slå i en væg? Ja, man har bare lyst til bare at smadre en væg. Nu har du tænkt at gå herover, ikke? Du har lyst til at gå smadre en masse boksebuder. Dumme blå boksebud. Prøv at se, mand, jeg får så mange muskler, mand. Jeg bliver så stærk. Jeg får 23 muskler, 24 muskler. Prøv at se. 30 muskler. Og der er også en grøn en. Nu skal den have tæsk. Og ved du hvad, kender du så bagefter, når man har givet så mange tæsk til sådan en her, ikke? Nej, det er min boksebold. Er du bagefter går over, og så er der bare en væg, ikke, sød? Ja. Du sætter en væg, og så gør du også der. Oh my god, det er nogle dyre væg. Det er nogle med helt, de helt dyre væg, dem her. Det er de dyre væg, og de skal bare dø alle sammen, fordi det her, det er... Roblox Punch Wall Simulator, eller noget stil. Vi ja. Skal simpelthen lære at smadre vægge. Vi skal bare punche. Hvordan lærer man det? Man smadrer bare. Og ved du hvad, det bedste er det hele action? Der er daily gifts. Der er daily gifts, det er rigtigt. Jeg har tre. Oh my god, men for wins. Hvad? Jeg har 20 wins nu. Jeg har åbenbart vundet, uden overhovedet at have vundet. Jeg skal slå flere. Oh my god, man har allerede fået mega meget styrke. Du så meget styrke, du får nu, mand. Nu er jeg bare strong woman. Jeg er strong. Men har du set Kaja også, hvor der farlig hun siger? Kaja, også. Kaja, lige så snart vi begynder at spille, så kommer Kaja med det samme. Det er mega nice. Hey, du kom med hen, sød. Nej, jeg har ikke 50 wins endnu. Jamen her. No. Så nu kan vi smadre her. Der er autopunch. Lol, vent hvad. Så går det bare... Kender I bare det der, når man er så sur, at man bare trykker på en knap, der gør du automatisk ud og slår en væg? Har ikke til ønske mig at spille, hvor man bare kan smadre. Jeg dør væk. Væk fortjener ikke at leve. Dø væk. I er så nederen. Jeg kan slet ikke lide jer. 30% friend boost. Betyder det så, at vi slår hårdere på grund af, at vi har venner på besøg? Snak. Venner på besøg? Du har venner inden. Derfor får du et boost til din slag. Det er fordi, man bagefter samles, og så smadrer man alle sammen det samme på én gang. Kender I det, når I har jeres venner på besøg, og I bare har lyst til at smadre ting sammen? Ja, kender jeg ikke. Puh, jeg købte det for styrke. Jeg købte boksehandsker, men det var heldigvis bare styrke, man betalte for det. Der er sådan et lykkehjul op i hjørnet. Ja, der er. Der er lykkehjul. Vi kan spin the wheel. Spin the wheel. Et win. Okay, jeg 250 muskler. Det lyder faktisk rigtig godt med musklerne. Dem vil jeg faktisk hellere have haft. Der er også noget, der er en kode, der er noob. Selvfølgelig vil du hellere gerne have muskler søde. You are a noob. Men jeg har fået en noob pet. Og jeg har fået en gæst. Hvad spiller jeg så? 500 styrke! Wow! Hvad, mand? Hey, du har fået boksehandsker! Jeg købte boksehandsker under gloves. Boligmændelsen, det koster penge. Oh my god, det er rigtigt. Jo, vent lige. Attack speed boost! Man får boost af dem. Man får boost af dem. Ja. Den der, de røde handsker gør, man slår 10% hurtigere. Jeg vil også have seje handsker! Jeg vil også have seje handsker! Jeg synes, din kæledyr ser sådan lidt... Ja, det er ikke sejt. Kan man få nogle gode pets her? Hvad kan man gøre? Okay, 30 wins, ikke? Det lyder som mange wins, men man kan få en and, en flamingo eller en haj. Jeg vil have flamingoen! Tror du så, det er en baby shark? Jeg fik en and. Hvad får jeg? Jeg fik flamingoen! Flamingo. Jeg ved ikke med dig, men har du bemærket ved spin the wheel, ikke? Ja. Der er der en af dem, hvor du kan vinde et win. Det er sådan lidt. Jeg har brugt lykkehjulet, og jeg har vundet et win. jeg vandt det ene win. Man! Get wrecked, Vic! Oh my god, jeg er skadet, jeg har 1500 i det. Men de der handsker er faktisk okay, så man bruger penge på dem. Til gengæld, så slår man hurtigere. Hey, jeg kan købe grøn. Er det grønne handsker? De giver 30% speed. Nu ser jeg så i det mindste sej ud. Ja. Men prøv at se, hvor sej jeg ser ud. Jeg har grønne handsker. Jeg matcher totalt meget mit outfit. Kan I ikke lige dømme mit outfit, guys? Der er en mega-chesten. Den kan jeg claim nu. Hvad er der i den? Du har fået 8 wins. Wow. Mega-chest. 8 wins. Hold da helt ferie, var. Jeg har lyst til at stille et dansk spørgsmål, men det vil lyde mærkeligt, så lad bare være. Okay, hvor mange gange har I slået en væg, eller hvad? Hvor mange gange har I slået ting? Altså, jeg var lidt en hissyprop som lille, men... Jeg tror i hvert fald også, der er en vis person i serveren, der også kan confirm, du var. En hissyprop? Ja. Yeah. Dig? Nej! Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Jeg ved slet ikke, hvad du snakker om, sød. Det er faktisk nice nok, det at spille. Det er det. Det er det der numbers go up spil. Det kan bare noget. Ja, jeg kan godt lide det, men det der auto ikke... noget. Det er faktisk nice, sådan har det. Men er I gået ind til 50 wins? Jeg har gennemført den der 10 wins. Nå, fordi jeg har købt pets, og det er faktisk mega dumt, fordi jeg står her. Ja, vi får en dig. Prøv at se, hvordan mig og Kaja bare smider mig 10.
Men det var en tiwi. Nå, det er bare den samme, jeg laver igen. Ja, du noob, det var den samme. Wow. Se, jeg slår lige vingen her, mand. Jeg skader 2.500. Jeg skader meget mere, end I gør. Jeg kan også give dig tæsk, søde. Du har vundet. Du har fået en Hydra. What? De der pets, du får, ikke? I den der daily gift. Den giver 3,5 boost. Den der, man får. Sød. Huh? Ja, på så hurtigt, jeg får slag energi. Wow! Jeg kan se, at dine numbers går op helt vildt nu. Ja, jeg får det sindssygt hurtigt. Okay, den der Toxic Hydra. Det lyder sejt. Men jeg havde så ikke også sådan en... Jeg tror jeg havde sådan en... der var sådan en, hvad det hedder, sådan en potion, man fik. Kan jeg bruge den? Kan jeg bruge min potion? Under den står, ikke? Så er der potions. Så er der den der double strength potion, du har fået. Den bruger jeg. Oh. Jeg tror, du har dobbelt styrke, når du slår. Oh. Okay, hvad skal jeg så? Hold op, mand! Hold op, mand! Jeg er blevet vild, mand! Jeg står bare, jeg smadrer bare væg, mand! Jeg river den ned! Du river den, og vi vil være de perfekte til at rive væg ned. Hvis I har brug for nogen til at rive væg ned, så bare spørg os. Oh. Jeg tror, det er bedre, at du får winsen, ikke? Og så går videre til næste område. Jeg går over til næste område nu. Punching bags der giver jo endnu mere, og man får 50 wins ad gangen. Så det er sådan rigtig den der numbers go up, it goes faster and faster. Hvad er rebirth så? 10% af et eller andet op. Jeg tror, det er, hvor hurtigt man får det op. Hey, jeg kan komme videre til det der seje sted herovre nu. Oh! Okay, når man kan rebirth, bare gør det. Vi har aldrig været så stærke før. Jeg har aldrig nogensinde følt mig så stærk. Sidst jeg hurtigt fik muskler, det var dengang, vi lavede os mod jer. Ja, i os mod jer, der fik jeg også mega hurtigt muskler. Det var virkelig trist, hvor hurtigt man mistede dem. Sådan. For alle jer, der gik glip af os mod jer. Hvis nu I ikke så det, og I gerne vil vide bare lidt af det, ikke? Så har vi inde på Robben og Samme-kanalen, har vi en hel video, hvor vi viser præcis, hvad der skete, hvordan det var at være omme bag scenen, og hvordan det er at lave et show. Det var rigtig, rigtig sjovt. Og... Er det lige, når du slår mig? Jeg slår... Nu jeg selvfølgelig gør det det. Sådan her. Nu mere, jeg slår dig i stedet. Wow, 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 wow! Kærestevold! Det er sådan, vi kan lide det. Oh my god, det går stærkt. Smash that wall! Er du rebirthet igen? Ja, jeg er rebirthet igen. Jeg vil også gerne rebirth igen. Men mister så ikke alle mine muskler? Jeg mister musklerne, men tænker, så får du 20%, så får du musklerne endnu hurtigere. Jeg får mine muskler 20% hurtigere. Det nice der med at rebirth gør, at du får det hurtigt. Det værste er ikke. Man kan se nogle af dem, som der har flere millioners styrke, ikke? De har aldrig rebirthet. Damn. Det er faktisk rimelig dumt, fordi det betyder jo, at de aldrig nogensinde har fået boost til, hvor meget de får. Åh, prøv at se, det her det er ansigtet af en, der er stærk, det her. Point of view, du får tæsket Sami. Point of view, Sami giver dig bøllebank. Du ser da dumt ud. Point of view, straffen for ikke at subscribe til Robin Samse. Ja, point of view, du har ikke subscribet til Robin Samse. Yeah. Og du får totale bøllebank. Ah, nej, det her det er sådan de her spil, jeg kan blive alt for addicted af. Det er derfor, vi ikke har spillet sådan nogle spil i lang tid, okay? Vi kommer til at spille sådan noget hele dagen, hvis vi spiller det. Kaja, hun får mega hurtigt. Vent, Kaja har købt Petser. Okay, Kaja får sindssygt hurtig styrke. What? Så pets er faktisk worth. Vent, hvad? Så vil jeg også have en pet. Hvad for en pet har Kaja taget? Kaja har en grøn drage. What? What? Jeg vil også have et eller andet sejt. Kaja har taget den der 150'er. Hvad? Jeg tager også 150'er. Oh my god, hun... Okay, så hun har fået grøn drage. Prøv se, hvor hurtigt Kaja får styrke. Okay, Sisk. Jeg trykker. Jeg skal have en lilla drage, eller en blå drage, okay? Okay. Grøn drage. Okay, den er også sød. Det der, selvom Kaja ikke har haft rebirth, så får Kaja åndssvæt hurtigt. Jeg skulle bare have lyttet til Kaja. Okay, jeg tager et enkelt af dem så også. Sådan der. Det er med, man ved bare næste sted. What? Hvad fik du? Jeg fik en epic. Det gav 3,9 gange boost. Nah. Prøv så hurtigt, jeg får slag nu. Get wrecked, Vigge. Kom her og få nogle tæsk, Vigge. Det kan godt være, at Robin han fik bedre ting end mig. Men i det mindste matcher mine handsker og min drage med mig. Wow, da. Hold op, det går hurtigt med at smadre de første nu, synes jeg. Ja, men nu smadrer man bare. Nu er det bare... Ah. Oh, godt, det er fristende at lave en rebirth igen. Jeg gør det. Nu bliver jeg nødt til at træne op igen. Okay, det går stærkt. Det går stærkt. Hvor er... der er et spin, der er sådan her. Et win. Wow. Jeg synes kun, du får et win hele tiden. Wow, et win. Hold da helt... Jeg får sådan 500 muller.
Hey, har du set trails? Så kan man få farver, når man går. Men det eneste med det, det gør vi også samtidig med, at du går hurtigere. Gør man det? Ja, der står speed boost. Åh! Jeg ved ikke, om det er punch speed, man får. Oh my god, venlig, får man punch speed af det? Gør man? Jeg vil have den grønne, så. Nej, vent. Jeg vil have den midnight. Jeg tager midnight. Jeg tog lilla. Åh, jeg tror, det er walk speed. Nå, har jeg lige spildt min... Skal jeg købe et pet mere? Jeg fik en blå drag, en epic mere. Oh yes. Wow, oh yes. Hvor er det snød! Okay. Nu har jeg en masse. Oh my god, jeg har været heldig. What the... Secret er der en kode, der hedder. Hvad gør den? Det er en hemmelighed. 3 gange golden på... Virkelig, det er en potion, der gør, at alle de pets, du får, de er golden. Okay, skal jeg prøve at sørge? Ja. Jeg tager det der drag i en. Hvad? Åh, den er guld! What? Så giver den... den giver... Oh! Så den giver næsten dobbelt op på, hvad den vil normalt være gjort. Jeg fik beast! Vent, hvad? Jeg vandt et beast pet? Så det der pet der, den er legendary og giver 4,1 gange boost. What lucky! LOL! Jeg vil se det næste sted. Jeg mangler kun... jeg mangler næsten ikke noget, så har jeg Winston. Okay, så når du kommer derover, så er det... Jeg er derovre. Kommer du derovre nu? Ja. Fortæl mig, hvor sejt det ser ud. Lol, Kaja er også over. Nej, jeg er allerede derovre. Jeg har stadig lidt vej nu. Ja, og vi får jo endnu hurtigere slag. Gør lige Kaja bare overhale os. Hvad sker der for det? Vent på mig. Jeg er ikke stærk nok. Nej. Hey, jeg er også i lavaland med jer nu. Hey, skal jeg prøve at få sådan et pet sød? Ja, jeg overvejer faktisk også lige at prøve at gøre det. Jeg ved godt, det er garanteret mega dumt at bruge en skålen potion på det her. Jeg tager den første gang. Jeg fik en skorpion. Hvad er det, der er lagt? En skorpion? Du fik nummer 2? Jeg fik 2 skorpioner. Okay, min tur. Okay, hvad får jeg? Hvad gør de så? 6,6 gange bu. Jeg fik også en skorpion. Okay, jeg prøver lige en gang til. Okay, det var worth. Lol, de er gyldne. Jeg tager en til. 2 skorpioner. Okay, hold op, man. Hvor slumt får man hurtigt slag nu? Fire Eye Legendary, men hvad? Okay, den var kun 20. Den var 20. Okay, så det var ikke fordi, jeg lige var sådan åndssvæt heldig, men jeg var heldig. Jeg håber, I synes, det var rigtig hyggeligt. Hvis det er, at I synes, det var skide sjovt at sidde og se med på, hvis I har lyst til at se og spille mere af deres spil, for den sags skyld. Så læg et kæmpe stort like og subscribe til Robin Sam, så du ikke går glip af nogle andre seje videoer. Og hvis du sidder derude, ja, dig... Lige præcis dig, især dig Jonas. Hvis det er, du sidder derude og har en idé til et super godt spil, vi skal prøve, så kan du altid lægge en kommentar med det nede i bunden, så kan det være, at vi spiller dit spil en anden god gang. Men ellers, så vil vi bare sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med. Og ja, bye bye!